Hej, velkommen til min officielle Facebook-side. Jeg hedder Claus Gerdes, måske bedre kendt som Diva. Måske kender nogle af jer mig fra Kæreste Køkkenet, sammen med makker Kim Mosby, som har været vist i 10 tegn hver lørdag kl. 11.05 på DR2. Vi har også været med i et par indslag på Natholdet på TV2. Det var virkelig sjovt, kan jeg godt sige jer. Jeg har også min egen hjemmeside, www.clausgerdes.dk. Og der er der mulighed for at kontakte mig. Og jeg har også en YouTube-kanal, så I kan bare skrive mit navn på søgefeltet, hvor der findes mange sange, som jeg har fortalt på Transborg. I love it. Yes. Vi ses, eller rettere sagt, skriv til mig på fjesen. Og have en rigtig god dag.